Vi er i Taastrup hos telemarketing- og uddannelsesvirksomheden Telehandelshuset SMBA, sætter Torsten Bæk Jensen sig gerne til klaveret, hvis stemningen er lidt stresset. Telehandelshuset SMBA har 12 ansatte, 7 af dem med handicap. For eksempel er telemarketingschefen næsten blind. Og det skal kunderne godt nok lige vende sig til, men ellers er de mest imponeret. Jamen kunderne er ovenud tilfredse med os, og ellers så vil kunderne jo heller ikke komme igen og igen til os. Jo. Telehandelshuset SMBA er nomineret for virksomhedens arbejde med at uddanne, ansætte og videresluse svagtseende mennesker inden for telekommunikation. Og lederen mener faktisk, at der ligefrem kan være fordele i den her branche ved at være svagtseende. Det er sådan, at hvis man er så uheldig at have et synshandicap, så er det ofte sådan, at man udvikler de andre sanser mere for at kunne lytte bedre, for at kunne finde ud af at huske ting bedre. Jeg tror, det er vores hemmelige guld i Telehandelshuset, at vi er nærværende på telefonen. Og kunder er der også nok af, selv midt i en krisetid. Virksomheden er et glimrende eksempel på, at man med brug af moderne teknologi kan integrere mennesker med svagt syn på arbejdsmarkedet. Jeg tror, jeg er mest stolt af ved Telehandelshuset, at vi er en kombineret virksomhed og uddannelsessted. At vi kan hjælpe folk videre ud på arbejdsmarkedet, at de kan blive trænet i et virksomhedsmiljø, og at 2 ud af 3 kommer i fast spændende job, når de er færdige hos os. Ja, goddag, du taler med Nadia Pedersen. Jeg ringer fra restaurant Dark Waiter. En af dem, der bliver uddannet her, er Nadia Pedersen. Det er en god ting for mig at starte her, hvis man kan sige det på den måde, fordi jeg har ikke noget erhvervserfaring. Så jeg får kombineret min uddannelse med erhvervserfaringen i og med, at vi er med i de opgaver, der løses her i huset. Og høre, om vi måtte fremsætte noget materiale til jer. Og for både Nadia og Mathias er Telehandelshuset SMBA mere end vigtigt for deres liv. Jamen det betyder rigtig, rigtig meget, i hvert fald for mig, at kan stå op om morgenen, når mit vækkeur det ringer, og vide, at der er nogen, der har brug for mig. Jamen det betyder for mig, at jeg har noget at stå op til hver dag, og at mit liv har et indhold, hvis man kan sige det sådan.